Jeg skal i dag bygge en food draft, og jeg skal tage den spiller, der kommer frem på skærmen, som jeg bedst kan lide af de fem forskellige muligheder, jeg får at vælge mellem. Så det er sådan set ret simpelt. Og med det, lad os komme i gang. Vi har fem formationer. Hvilken formation kan jeg bedst lide? Det er ikke i et fremragende udvalg. Jeg kan egentlig bedst lide at have to angriber, men jeg kan ikke lide fem mands, så det er jo ret uheldigt. Så derfor, så tager vi... Hvad tager vi? Hallo? Vi tager en balanceret 4-3-3. Og inden vi ellers hopper i gang med den her draft, hvis I er nye her på kanalen, så må I rigtig gerne subscribe. Det er fuldstændig gratis, og I kan lige få 5 sekunder til det, så vil jeg tage en lille tom monster i mellemtiden så. Let's go, lad os komme i gang. Hvis I ikke er subscribe nu, så kan jeg ikke gøre mere. Nå, 5 anfører! Jeg kan faktisk bedst lige sende din til den. Nej, selvfølgelig ikke. Hvad gej. Emil Smith, bro. Sorry. Sende din. Hvad lyder rækkefølgen? Det er... Akoyet kan jeg ikke lide. Han skruede altid mod Arsenal. Så Kimmich har jeg fået at vide, at jeg ligner meget. Det trækker faktisk ned. Det trækker ikke op. Så Zidane, den del, jeg nåede at se ham, der var han fed, men han er ikke Smith, bro. Så vi tager... det er også unfair. Kommer der Arsenal spiller frem, så tager ham. I de fleste tilfælde. Okay. Her er det Chicharito. Altså, han er selvfølgelig tidligere United-spiller, men han er sådan en type, jeg føler, du ikke kan have på en eller anden måde. Er det bare mig? Så ja, den er ret lige til. Og så kører vi ud på højre kanten, hvor vi får... Ja, det er faktisk fint nok. Jeg vil selvfølgelig gerne prøve Mohamed Salah. Men altså, Gabriel Jesus... Ikke nogen tvivl. Der er ikke sjov Felix i hvert fald. Ja, Rafa A2 har jeg ikke det store forhold til. Så to år som spiller, vi får en ressource ind. Det er okay. Fin start, vil jeg sige. Her kan jeg bedst... Ikke andre hitter. Jeg føler faktisk, at han er en af de mest hadet spillere, sådan overall. Jeg ved, at selv Liverpool-fans, de kan virkelig ikke lide ham. Jeg har bare ikke så meget for ham. Casemiro. Jeg har ikke så meget mod Casemiro. Det er en lidt trist udvalg, når jeg tænker over det. Hvem kan jeg bedst lide her? Ikke Meyer. Jeg kan ikke lide kroater, efter de slår straffe i 18. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke noget forhold til Matheus Nunes, Gravenberg, Casemiro. Altså, jeg kunne ikke godt lide ham i Real Madrid. Det er jo selvfølgelig trukket ned, at han spiller United, men ham som fodboldspiller, synes jeg er cool. Det irriterende, at han spiller United, det er det eneste minus, jeg har ved ham. Ved du hvad? Jeg tager Casemiro. Gravenberg har aldrig rigtig noget at se så meget til, så det er lidt svært at kunne bedømme ham her. Ikke Guendouzi. Jeg ved ikke, at det er en tidligere Arsenal, men det er ikke Guendouzi. Det er Yaya Touré. Han er for cool. Han skruede også nogle banger basser mod os og sådan noget. Og han var bare for fed en fodboldspiller at se. Og det var, jeg så ham også helt tilbage i hans Barcelona-tid og sådan noget. Så han var nice, Yaya Touré. Så det var easy valg. Så kører vi videre. Højre CM. Enzo Fernandez, Joao Cancelo. Altså, folk... Ja, det ved jeg ikke. Hvis I sidder og kommer ud for snyd, så skal I have lov til det. Men jeg har fravalgt den sit anden for en Smith Rowe. Men jeg kan egentlig godt lide Cancelo. Enzo har jeg ikke så meget sådan kendskab til. Sammen egentlig med... Aaron Moy var selvfølgelig Premier League. Men han var irriterende. Så ved du hvad? Det er for, at jeg er Joao Cancelo. Så det var fint nok. Så er der også lidt kæmpe med nogle af vores spillere. Det er der fremskridt. Venstre bak. Jeg har en svaghed for Theo Hernandez. Det ligger jeg ikke skjul på. Dinje Guerrero. Nej, ved du hvad? Det er Theo. Ham kan jeg sådan set godt lide. Og her der får vi... okay. Nej, goddammit. Der er gode kort. Nå, sorry. Det er selvfølgelig Mr. Saliba ham selv. Og så får vi endnu en Arsenal-spiller ind. 3 styks. Og vi får her... nej. 49 pace. Det er Thiago Silva. Han er en af dem, man... Jeg føler bare, han gør ikke rigtig noget forkert. Igen, respekt for, at du altid kan blive bedre med alderen. Men ja, desværre, for dit kort er ikke specielt godt. Så vi tager Thiago Silva. Og igen, fodboldspiller, jeg kigger på og tænker, han er sådan lidt svær at have på en eller anden måde. Er højre bakken også det? Det der trækker ned ved Kunde, det er, at der er så mange, der taler ham op til at være verdens bedste forsvarsspiller, og det bryder mig sådan set ikke om. Så det kommer til at være lidt random, det her. Men det er Mounier. Efter jeg fik, han havde sådan et kort tilbage, jeg tror det var FIFA 19 eller 19. Ja, det var 19. Vi opbyggede bare et godt forhold til hinanden. Så ved du hvad, det er Mounier, desværre. For kæm, i hvert fald. Målmanden, giv mig Ramsdale. Come on. Jeg kender ikke nogen af dem her. jeg kender Eiser. Er det nok? Ham der, det ligner ham fra Fristet, der skulle klippe sit hår af for 50.000. Og så begynder han vist at græde samtidig. Så af den grund, der tager vi tager Eiser. Det var den første spiller, jeg ikke kendte på holdet. Og hvor jeg rent faktisk ikke havde sådan en holdning til ham. Lidt øv. Reservemålmanden skal vi have en relation til. Lille, Peter, altså, hvad var det, gave? Han var ikke fremragende i Arsenal, men sikke... Et menneske, sikkert en professionel, bare sådan en person. Peter Cech, maskinen. Jeg vil ønske, han har stået lidt bedre for os, men jeg var glad for, at vi fik ham. Problemet var bare, at vi fik ham i et transfervindue, hvor han var den eneste spiller, vi købte. Vi købte en 0 markspiller. 2015, det var et hårdt år. Ja, Peter Cech, endnu en af dem. Er han ikke også svær at have? Jo, det er han.
Det er han. Det er Alonso ikke. Slet ikke. Der er rigtig mange, der ikke kan lide ham. Primært folk, der har kørt i bil med ham. Vasquez har også lidt irriterende attitude, men han er en kriger. Delict er nok ham, jeg egentlig bedst kan lide, faktisk. Det linker ikke vel? Nej, det er bedre end Thiago Silva. Men af dem er det faktisk Delict. Jeg ønskede så meget, vi fik ham, dengang han var i Ajax. Ja, minus 3, men det er jeg ligeglad med. Så ja, vi tager Matthijs Delict. Og Silas, det er selvfølgelig bare grundet Danny Aarons. Nå, Robertson? Nej. Jeg gider ikke engang forklare, hvorfor. Hvem kan jeg bedst lide? Gosens. Damian. Damian. Der er ikke rigtig nogen her, jeg har en relation til. Det må jeg indrømme. Jeg tror faktisk, det er Damian. Det siger måske en del om de fire andre. Her, der får vi... Ved du hvad, det er Müller. Jeg har respekt for ham som fodboldspiller, hvordan han kan lave så mange mål. Og så er han også bare en cool person. Så vi går med Müller, og så kører vi videre. Nu skal vi snart have nogle bangerspillere. Ej, ikke nogen Golan. Jeg overvejer lidt at tage Luis Gustavo. Jeg føler, jeg har haft ham i et eller andet OP, sådan FIFA-kort tilbage i tiden. Og de andre kender jeg ikke. Så ved du hvad, vi går med Luis Gustavo. Og nu skal vi have en banger. Og det får vi. Oh, hello. Okay. Nå, spændende. Nu er der også lige pludselig pres på mig i forhold til, hvad vælger han, hvem kan han bedst lide. Jeg kommer straight forward. Jeg lærte Hullet at kende igennem FIFA. Og det er trist at tænke på, når han har altså, jo været en maskine til fodbold og sådan noget. Men det var først, han fik et Legend-kort, som det hed, tilbage i FIFA 17 eller sådan på Xbox. Er jeg sådan, at... Han er da ret god, ham der. Hvem er han? I don't know. Men Pelé og Cruyff. Hvil i fred til begge to. Det er jo... Altså, ikke hvem jeg synes, der er bedst. Men hvem jeg bedst kan lide. Og der må jeg jo... Jeg må være ærlig. Det var Johan Cruyff. Så kan man spørge sig selv, hvorfor. Og jeg har ikke rigtig noget svar. Men jeg var vild med Johan Cruyff. Jeg fortalte ud som om, at jeg så ham spille tilbage i tiden. Men det for... Alt med Cruyff, med hvordan han sådan også som træner og så videre. Jeg ved ikke hvorfor, fordi Pelé har ikke rigtig gjort noget galt, men Pelé, det var, jeg kigger altid lidt sådan på Pelé, altså det var godt nok mange mål, du lavede i Santos, og ikke så meget europæisk fodbold. Cruyff, der var sådan, Cruyff, tøn og alt sådan noget. Så ja, det er lidt nederen, måske fordi Pelé er bedre, men vi går med Cruyff. Om det var fint nok, så kom der også lidt kontrovers ind her. Daniel Vaz, lige til, det var ret nemt. Så er det reservetid, og ellers skal der flere valg, skal der flere svære valg. Hvem kan jeg bedst lide her? Benazer, tidligere Arsenal. Så han nåede aldrig rigtig at gøre så meget, men han er sådan typen, jeg er ikke rigtig noget mod ham, og de andre, de er der også bare lidt. Ja, Tierney, videre. Sorry, Gavi, du er også cool nok. Så Bufal synes jeg var så overrated. Det synes jeg virkelig, han er så blevet bedre nu. Og Griezmann, det ved jeg ikke. Den der Fortnite-dans til VM19-18, det trak ned. Tre spillere tilbage. Får vi noget? Ja, Lozano. Han er typen, der er sværhed. Så det vi går med en lille... Chucky Lozano. Han kunne faktisk linke til Tito en eller anden grund. Jeg er ikke forventet, vi skulle have et mexikansk link. Og så kører vi Ben White, Benny Blanco. Let's go. Det er jo easy det her. Og aller sidste spiller. Skal der et svært valg ind til sidst? Jeg kender en af dem. Minamino. Han er cool nok. Okay. Træneren. Jeg kender nok ikke nogen af dem. Hvis jeg skal være helt realistisk. Gattuso. Er det ikke. Ham kører ikke for drag. Så vi tager Garcia. Han ser ret glad ud. Og så er draften færdigbygget. Og så er spørgsmålet så, hvordan stiller vi op? Og ja, det bliver sådan, at vi stiller op. Ikke over Arsenal, så kommer der en del Arsenal-spillere startopstilling. Jeg synes aldrig rigtigt, man får Arsenal-spillere i draft. Der fik lige Ben White, Saliba, Tierney, Jesus, også med Froh. Og de starter selvfølgelig alle sammen. Tidligere Arsenal, jeg får med Peter Cech. Og ellers så et par random spillere rundt om, som jeg ikke rigtig kan forklare, hvorfor jeg kan lide dem. Ingen, altså ikke det værste hold, når vi presser. Han er også op på 24 kæmp, så det ser godt ud. Og jeg ved én ting. Smith Rowe har endelig fået gameface. Og nu tror jeg, han er en maskine, i stedet for, han ligner sådan en eller anden pro-klubs-karakter. Og så Cruyff, ja, om det var Cruyff eller Pelé, der lå deroppe, det gør nok ikke den store forskel. Lige meget hvad, så havde vi en icon-stjerne på toppen. Sorry, Chicharito. Men ja, fin hold. Forsvaret kunne måske være bedre. Midtbanen er god, angrebet er godt. Lad os komme i gang. Så er der en lille forsmag, med mindre taber. På Arsenal United i weekenden. Come on, Casillas. Romero. Okay, det er jo fine spiller. Anthony også. Fred, han har også lidt United-spiller. Varane også. Ja, jeg tror ikke, vi skifter her. Jeg har slet ikke overvejet, at man kan skifte ind. Gør jeg det? Ah, bedre er den penge, hvis heller ikke. Jeg kunne sætte det ligge den i stedet for Ben White, men jeg skal lige se, hvor god Ben White er. Så ved du hvad, vi beholder det hold. Jeg tror måske lige, at bytter, så Casemiro, han kan spille til dem. Sådan der. Du løber bare, Jesus. Du løber så også ud fra banen, tydeligvis. Det er Orton Munir. Det er ikke FIFA 19 længere. Ben White over for Son. Det plejer at være ret lige til, hvem der vinder den duel, kan man sige. Man kan også mærke, Son, han virker skræmt. Han virker bange. Væk med ham. Nej. Åh, det er godt taget, Peter. Det er godt taget. Jeg skal sådan en frit langskud der. Det kan jeg ikke lige orke. Nej. Og heller ikke på Draginho. For faktisk bare ikke nogen. Kan jeg egentlig få lov at røre bolden på et eller andet tidspunkt? Casemiro, tak. Videre. Ja. Løs mig, bro. Prøv at se ham. Bedste drev med bolden. Bare spørg Jamie Carragher. Og så kører du lige tilbage. Bam, bam. Og så er han her. Jaja, Touré. Han plejer altså at sparke dem der op i hjørnet i hans prime, men sådan det. Han er selvfølgelig washed. Jeg synes, der er lidt meget plads til hans spillere. Det vidste jeg ikke engang, at Butra kunne.
Oh ja, han har fået 4 stjerner skills. Det er slet ikke værd. Nå, sådan. Så slå et indlæg, hvis du vil. Eller cut ind. Eller, nej, nah, apropos finished. Casemiro, du er i hvert fald ikke finished. Tværtimod. Cruyff, du... Jeg glemte det. Og så kommer Tiki-Taka. Det er fremragende spillet. Joao Cancelo. Se, det er derfor, du er bak. Du skal slet ikke så langt frem. Tierney, det er godt. Cruyff. Nej. Der kommer den. Han er godt nok langt frem, ham Cancelo. Der er straffe. Der er Jørgen. Nå. Et lille skub i ryggen. Du kunne godt give. Jeg kan ikke lide det her. Han er faktisk ret fri ind på midten. Dæk det lange. Du er så vild, Peter Cech. Det var faktisk mig, der ryger, men stadigvæk. Vi giver crediten videre. Okay, jeg kan mærke, at vi skal virkelig have tålmodighed. For lige pludselig så kommer pladsen. Og så kommer Smith Rowe der, og så Cruyff. Og så videre. Og så, jeg sværger, Cancelo, han er lidt mere angriber end Cruyff. Hvordan kan det være, det alle sammen, der får bolden? Åh, jeg bliver sat. Defense midten. Okay, vi er bagud. Og hvis, jeg ved ikke, det er også svært at skrue, når den eneste, der har bolden i feltet, det er sjovt, Cancelo. Altså, så er det virkelig op ad bakke. Cruyff. Se, og det er derfor, jeg gerne vil have to angriber. Det er umuligt at spille med én angriber. Så tror ikke, man kan finde ud af det. Hvorfor skulle der også lige være sådan, der skruer mod mig? Af alle? Ej, heller ikke Fred. Ikke Fred, sagde jeg! Det er bare ikke nemt, det her. Jeg kan ikke engang sige noget til det. Det er ufortjent. Jeg kan ikke spille den op på min angriber. Den læser den bare hver gang. Så må du få nogle af de andre med. Der er bare ikke rigtig nogen at spille til. Så det er lidt et problem. Nu er der. Smith Rowe. All up. Tierney. Ja. Og så cut back igen. Og så midten. Hvorfor kan I ikke aflevere over 10 meter? Jeg elsker FIFA. By the way, det der med, det var et preview for weekendens kamp, det mente jeg selvfølgelig ikke. Casemiro, bruder. Kom nu, Cruyff. Jeg skal se noget fra dig. Cruyff, jeg skal se bare lidt mere end det der. Cancelo. Smith Rowe. Og så laver vi den. Ja, der er den. Ej, hvor er... Kom nu videre. Få dig et liv. Hvorfor skal du try hard så meget? Ja, det er jo svært at sige, det var ufortjent i første halvleg. Jeg har ikke rigtig haft det store, vil jeg sige. Jeg burde sætte Cruyff. Og jeg burde bare bytte Cruyff for Cancelo. Fordi Cancelo, han er længere frem Cruyff. Den lange. Tag den med. Og så er den der. Bang. Fik jeg lige strafspark? Så kan du lige så godt give ham rødt, når du var i gang. Hvad fik jeg strafspark for? Jamen, den er tydelig. Ingen tvivl. Nå, så er vi ligesom i gang på anden halvleg. Tilskuer går amok. Og hende, der hun pillede næse af en eller anden grund. Ja, der er mål. Ja. Videre. 2-1. Bang. Super. Cruyff, så er vi ligesom i gang. Hoved. Og så har vi bare mande. Der er jo ikke. Der er frispark. Gult. Ja, okay. Det er selvfølgelig også en Arsenal-spiller, så kan jeg da godt se det. Man ved også bare, formation udvalget har været trist, når jeg har sagt, det her har været min yndlingsformation. At de formationer, der var at vælge imellem. Den er jo håbløs. Der er aldrig nogensinde nogen at spille til. Så ligger du lige op, og så er han bare alene 1 mod 5. Ja, jeg er GG. Kom nu, Saliba. Du har ham. Ja, sådan. Du bliver spist. Men selvfølgelig får vi den ikke. Så er vi der. Nu er stadig offside. Er der ikke? Ja, det er så tæt på. Det er så tæt på. Okay, vi nærmer os. Han er ved at blive nervøs om det, ikke? Jeg mærker det. Så er det faktisk bare mig. Look at Fred. Vi har ham. Jeg synes, det kunne være sjovt at takle eller få bolden. Bare på et eller andet tidspunkt. Takler. Nej, det var der. Det er fint nok. Jeg gider ikke have den alligevel. Takler. Og vi får den. Det er et mirakel. Stadig Cancelo. Ja. Ressus. Træd i den. Og der. Det er, vi nærmer os virkelig. Hvor er det typisk. Og det er så ufortjent. Men ja, fair nok. Butter dig ind jo. Gør det. Og så er vi bagud med 2 igen. Nå, jeg ved ikke, hvor meget vi nærmer os alligevel. Træder i den. Ressus. Varane, dit fede læs. Flyt dig. Og nu går Butterginho ned og skruer til 4-1. Gør han ikke det? Ham kan jeg så heller ikke lide. Det er sådan en helt anden side af sagen. Det er både FIFA og i virkeligheden. Og kunne heller ikke lide Butterginho. Nå, jamen vi kører der bare. Cruyff mister den. Great. Jeg vil selvfølgelig sige, at jeg havde regnet med at vinde den her kamp, men det havde jeg faktisk ikke. Der har vi om Cancelo, Jaja og Smith Rowe. Kommer der. Det var til Smith Rowe. Jeg kommer jo ikke til at fange ham. Altså, og så kan han stille og roligt bare tabe den inden på midten, eller hvad? Han kører den selv. Er du lort, er du? Hvad tager du en pause for? Jamen, så har jeg lige 27 sekunder til at genoverveje mit liv. Jeg skal ikke bruge 20 sekunder, eller hvor lang tid vi nu har. Jeg skal bare bruge 1 sekund. Det er lort. Butra, du har lavet nok mål mod mig, okay? Så du skal ikke lave assist. Okay, bro, Fred, han jagter et hat-trick mod mig. Det er jo pinligt, det her. Prøv at tænk. Jeg satte mig ned og tænkte, jeg har en idé. Det bliver en sjov draft challenge. Det bliver godt. Det bliver ikke godt. Cancelo! Jeg brænder igen. Hvorfor er han egentlig så offensiv? Altså, hvad er det her? Han er legit mere offensiv end Cruyff. Jeg kører basic instrukser. Hvilket måske også er problemet. Frem, ja. Sådan nu, Casemiro. Og så frem til Cruyff. Jeg tror, min afleveringspræcision ligger på 26 eller sådan noget. Så vi taber 5-1, yes, super. Og så må jeg ellers i tænkeboksen til næste draft challenge komme på en idé, der faktisk gør, at jeg måske kan vinde. Okay, jeg kommer aldrig til at vinde draft PS5. Men bare lidt længere end første runde. Men det var ikke en dårlig draft, jeg havde. Han var bare lidt tryhard ham her.
Men det sjove er, jeg havde et hold med spillere, jeg godt kunne lide. Når jeg sådan kigger på hans hold, Son kan ikke lide, Portugino kan ikke lide, Mané kan ikke lide, Anthony kan ikke lide. Og Conte kan jeg faktisk godt lide, Fred kan ikke lide, Marquinhos kan godt, jeg kan godt, Stupian har ikke noget imod. Varane kan ikke lide, Romero hader, Hakimi kan godt lide, Casillas godt lide. Men der er mange spillere, jeg ved ikke. Jeg føler, det var meant to be, så er det så lidt noget, om vi går hen og taber 5-1. Især til en United-fan. Sådan i ugen, vi møder dem. Det er ikke et tegn. Okay, 10 stille, det er ikke et tegn. Men ja, der er ikke mere. Der er ikke flere kampe, vi ryger første runde, så alt er som det plejer. Og det må være et tegn på, at jeg skal stoppe videoen. Så ja, hvis I kunne lide den, og har en draft challenge i dag, smid et like, hvis I kan lide den, og hvis I har flere draft challenges. Og smid en kommentar, hvis I har en draft challenge. Subscribe, hvis I er nye, og se os igen næste gang. Hej hej.